Velkommen til Frøken Skrums madlavningskøkken. Alice og jeg er i dag sammen om at lave mad. Vi skal tage det gode fra hendes verden og det gode fra min verden. Og vi skal lave en salat med linser. Ja. Og tun. Den nemme. Den nemme. Aftensmad. Den til, når I kommer hjem med børnene og har travlt, eller når I skal lave en hurtig mad til aften. Så vi skal have fat i noget af de grove, have fat i nogle af de grove grøntsager. Spidskålen, den røde, fordi den er smuk. Vi skal bruge noget gulerod, og vi skal bruge noget spinat og persille. Så hvis du tager guleroden, og jeg tager den her dejlige spidskål. Vi kan godt bruge den anden spidskål også, ikke? Vi kan også bruge den almindelige spidskål, hvis det er den, de har i supermarkedet. Og kålen skal bare snittes i de her lange, fine strimler. Ikke hakke det for fint og for småt. Det med at hakke kålen i de her lange strimler, det gør noget for øjet i forhold til, når man skal servere den. Skal have nok. Og grunden til, at vi ikke kan bruge iceberg, det er først og fremmest, fordi iceberg ikke er sæsonen lige nu, hvor vi filmer. Men samtidig så handler det også om, at der er jo ikke noget fiber i. Nej, og antioxidanter. Og antioxidanter. Så, hvis vi tænker antiinflammatorisk mad, så skal vi have kålen. Yes. Og rodfrugterne. Mm-hmm. Og spinaten har også rigtig mange antioxidanter. Og persillen. Ja. Ja. Sådan. Så har vi udgangspunktet, det flotte kål her. Og de to gulerødder. Dem skærer jeg lidt på langs. Simpelthen for at igen, at øjet får noget lækkert at se på. Sådan. Så tager vi babyspinat og bredbladet persille. Og så kan I se her, at jeg lige lægger det sammen for at vise det her fine farvespil, det giver nu. Og så skal vi have noget af det her dejlige persille, som giver en hel masse smag, og de der antioxidanter, du talte om. Og det snitter jeg bare lige groft. Ikke noget med at smadre hakke det, som jeg ville have sagt. Igen for at holde det der flotte udtryk på salaten. Så skal vi have vores linser og vores tun. Så hvis jeg må og der gør vi det. Ja, hvad vil du bede om? Et fad. Nå ja. Altså det er der, hvor vi gør det lidt let, ikke? Fordi man kan købe dem her forkogt. Yes. Så det er bare lige at åbne og hælde ud og så bruge. Yes. Yes. Altså det er jo ikke nogen hemmelighed, at at kikærter og linser, tørrede bønner, er super sundt, og hele udfordringen ligger i at få det kogt, få det tilberedt. Så derfor så tager vi den her løsning med at købe dem forkogt. Hvis du har lyst til at koge dem fra bunden, så er du hjertens velkommen til at gøre det. Godt, så skal vi jo have noget af det allervigtigste ved salaten, og det er faktisk olien. Både fordi den giver noget smag, og fordi at den smører cellerne, så hvis vi har lidt omkring maven og gerne vil have det væk, så er det rigtig godt at have noget til de der rustne døjer, så man giver den godt med olie. Og i mit køkken er der sådan noget som en pistacienødolie og en chokoladeolie, som du kan få i sådan lidt mere velassorterede supermarkeder, og det kunne være sådan noget som for dem, der bor i København, kunne det være Menu. Det kunne være Irma, og hvis man ikke bor der, så kunne det være Bilka. De er også rigtig gode til at have de her olier med smag. Det skal ikke være dem her, men det handler om at få givet salaten noget smag via olien. De er lidt dyre, ikke? Jo. Så man kunne tage bunden med olivenolie, yes, og så putte det der på som smag, ja, en lille smule. Det er det, der sker hjemme hos mig. Jeps. Der sker ikke det der. Og så sådan det er. Og læg mærke til, at der er i hvert fald knap 3/4 deciliter olie på her. Og det er simpelthen for at sikre, at der er nok olie, ikke? Så skal jeg have lidt citronskal på toppen. Og det skal jeg for at give noget smag og noget farve. Og det er selvfølgelig en økologisk citron, jeg bruger her. Så vi undgår alle de her sprøjtemidler. Og der kan I se, der får det lige sådan et lille gult udtryk. Og samtidig så dufter det rigtig dejligt, og det påvirker vores appetit. Og også lyst til at smage og spise det her mad. Jeg ville måske ikke bruge den hele, men det ville du, eller hvad?
Ja. Det kommer lidt an på, hvor mange vi er, ikke? Ja. Bælgfrugterne er jo en kulhydrat, skal man huske, når man snakker vægttab i hvert fald. Ja. Der er jo protein i, men der er også rigtig meget kulhydrat i. Så den tæller lidt ligesom en pasta eller ris, ikke? Og man kan bruge 75 gram til én person, ikke? Så man kan faktisk godt få ret meget volumen. Og det samme med tunen, hvis der er flere, der skal spise og skal have 150 gram protein, så skal man i hvert fald bruge to bøtter, ikke? Ja. Godt, så er vi ved at være der. Jeg vil gerne give det lidt frugt, så det fik lidt sødme. Og der kunne jeg finde på at bruge en kakifrugt. Den er i sæson lige nu. Man kunne også bruge noget æble. Hvis det var sommer, forår, så begynder det at være muligt at få fat i de her bær. Så jeg skærer lige de her dejlige frugter, eller jeg skærer bare den ene for at vise jer. Tag lige noget af det her. Mm. Den der, den bruger jeg ikke særlig meget. Den er super dejlig og sød, og den er også god til at stille frem til børnene sammen med nogle nødder for eksempel, eller noget mørk chokolade, eller nogle grøntsager lige inden spisetid. Men den og man gør ikke andet med den end det der? Og man skræller den ikke. Nej, nej, det gør man ikke. Okay. Så mangler vi lige lidt topping, så nu går jeg herover. Det er igen antioxidanterne, der kommer nu fra urtehaven. Yes. De her krydderurter kan man have stående i vinduet. De skal gerne stå lidt koldt eller i køleskabet. Og de kan stå ude i haven selvfølgelig. Så kan man proteinforhøje med hytteost, skal yes. lige huske. Så putter vi lidt hytteost på. Og jeg vil jo gøre det med, at jeg lige dryppede det ud over. Der er nogen, der vil hente en ske. Det er slet ikke nødvendigt. Og så lige til sidst, for at give den lidt af det sunde fedt, så lige lidt nødder på. Og et lille touch af salt. Og her der bruger jeg en sort salt i flager, og man kan bare bruge en almindelig flagesalt, der er hvid, hvis man ikke kan få fat i den her sorte flagesalt. Og så er vi faktisk ved vejs ende. Det eneste, jeg vil sige, det er, at hvis man har et par kogte æg liggende i køleskabet, så kan man lige drysse dem henover også for at få mere protein. Og det vigtige ved protein er jo, at det mætter, giver høj fedtforbrænding. Og stabilt blodsukker. Stabilt blodsukker, og sikrer, at vi bevarer vores muskelmasse.